Klokken er 10:09, og vi skal ud til en anden strand endnu. En anden pæn strand, tror jeg. Morga strand. Og mit hår, det sidder rigtig godt. Og så starter vi skifter farverne bare. Hold da op, bro. Klokken den er 10:02, og vi er på Morgan Beach. Eller Megan. Megan Beach, et eller andet. Og Niklas og far, de er ude og snorkle lige nu, og de har lige set en kæmpe havskildpadde, eller svømmet med en kæmpe havskildpadde. Så det er lidt snyd. Ja, det var det. I dag er det fars fødselsdag. Wow, wow, wow. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig. Ja, med dejlig chokolade og Nathan deler. Du deler ikke. Han tager. Du det er ikke det. Happy birthday to you. Happy birthday to Lars. Thank you. Thank you. Vil du sige noget fødselsdagsbarn? Ja, lige på vej til St. John. Remember this conversation? Det er den sidste af de tre øer. Dansk befind, vi skal ud. Klokken den er 5:10, og vi sejler om 5 minutter. Og mine solbriller vil stykke. I'm just a fixture, but now it's so blurred. In the flick of you were gone, I had you in my grasp. Really should have known the good things don't last. Really lost without you. You're my life, you're my life. Really lost without you. Shining bright, shining bright. Can't find my way without you. Klokken er 20:01, og hvad har du at sige? Amerikansk øst. Er det chili? With a feeling now it's gone, I had it in my grasp. I really should have known good things don't last. Really lost without you. You're my life, you're my life. Really lost without you. Shining bright, shining bright. Can't find my way without you. God knows what I'll do. I'm really lost without you. One thousand words, just a picture, but now it's so blurred. In the flick of you were gone, I had you in my grasp. Really should have known the good things don't last. Really lost without you. You're my life, you're my life. Really lost without you.
without you. Shining bright, shining bright. I'll find my way without you. God knows what I'll do. Status er, at det er mandag, og vi filmede ikke noget i går, fordi at vi ikke lavede en shitter. De der to, den der hoved og den der anden mandehoved, de skal snorkle. Dykke. Nej, dykke. Ja. På en anden strand, og så... Jeg vil gerne forbi. Nej, vent. Ej, jeg ligner en skalle, Marie. Min mor ligner en skalle, jo. Og så jeg skal shitters. Just a picture, but now it's so blurred. And in a flick of you were gone. I had you in my grasp. Vi ligger lige nu på Coco Beach, hvor drengene de er ude at dykke. Og vi ligger jo så bare her og soler os. Færdig på stranden, og nu skal vi lige ind i byen og kigge den sidste gang. Status er, at vi gik ind på McDonald's for at få en is, fordi der er så skilte med det, at de har is. Store skilte. Kæmpe skilte. De har ikke nogen is nogen steder. Så er der pakket og klar til afgang i hytten. Det var Emil, der lige troede, hun kunne løfte sådan et bord der. Så... Det kunne jeg før. Nu må vi se, hvad der regningen bliver. Klokken er 2:05, og vi sidder i flyveren, børnerækken, forældrerækken, eller... Og den sidste kuffert ankom. Status? Status er, at vi sidder i metroen nu, og vi skal... Vi er stoppet her, og så skal vi til New Train, og så er vi ved vores hotel, cirka. Hvor er vi lige nu? Vi er på Times Square. Klokken den er 8:45, og vi står ude foran hotellet. Ja, det var lidt status. Det var godt. Ja, vi skal se Rockefeller. Rockefeller. Tower, og vi skal se Grand Central. Måske. Og Fifth Avenue. Men det er jo shoppet. Ja. Spark that plastic. Ooh, I'm living lavish. Said I buy you a and anything I want, I'm buying. I know my debt be multiplying. I don't.
du nu? Nu skal jeg ned og lave nummer 2 på Trump. Ja. Hvad skal du nu? Jeg skal pisse på Trump. Jeg pisser lige på Trump. Tyrs klunker. Ja, så får vi god økonomi. Følg med. Magtfuld økonomi. Er vi klar? Jeg tror lige, at vi skal have en lille. Så. Er vi klar? Ja. Sådan. De er gode og faste. Ja. Ja. Har du ikke lige for det? Klokken er... Nå, den er 3:30, jeg tror lige, der stod 4:30. Og lille T, eller store T, mindste, yngste T, er gået kold. Fordi at Lars altid skal shoppe. Og vi sidder altid her og venter. Typisk. Typisk, typisk, typisk. Når far lige har fået købt et par shorts, så skal vi på Highline og gå. Og så skal vi have noget vintage shopping bagefter, og så skal vi have noget at spise, og så skal vi have Brooklyn Bridge om aftenen. Dropped all my profit. I'ma still find a way I can end up shopping. These are Chewy, baby, I don't buy no Target. I sell a new piece when I buy one on the market. I guess my rent was so good, I please get your pardon. This is a life of a struggling. Struggling artist, yeah. Ain't gonna lie, don't want no racks. Fuck up a check and get it right back. Too bad, but she don't wanna go smash. Klokken den er 11:45, timen er 12, nej i 1, undskyld, og vi er på cykler rundt i Central Park. Og vi har lejet cykler i en time, og jeg tror vi har, eller Niklas han kører på board. Vi har cyklet, og jeg tror vi har en halv time tilbage. Ellers. Hvad har vi lavet i dag? Selv højt, tror jeg. Vi har været i Central Park og cyklet rundt her i Central Park. Og så efter det, så gik de to på Ellis Island og så flyderskolen. Og så har vi shoppet imens. Og så får vi lige noget Fashion Company. Og så skal vi lige forbi og have noget is, og så skal vi lige Så har jeg været på Ellis Island og rundt om flyskolen. Der kom 9 millioner mennesker fra Nordeuropa. Og i
skete i 1800-tallet til starten af 1900-tallet. 9 millioner. Og den afgangshal, hvor de alle sammen kom ind i. Den var du i. Den har jeg stået i. Ja. Multiplying.